køre sådan en serie her. Jeg håber virkelig, at vi kommer til at nyde serien herindefra. Det er så mega irriterende. Jeg er godt nok mad chemist, men jeg har ikke sådan rigtig nogen celler endnu. Så jeg ved sådan ikke rigtig helt, hvor jeg skal gå hen og lede efter nogen. Jeg ved, om der er nogen, der sådan søger at lukke mig ind. Et eller andet sted. Nej, det ser ikke ud som ham der hjemme. Måske hernede. Nej. Ham der, han ser ikke særlig sød ud. Nej, ikke mig. Ikke mig. Ikke mig. Nej, det var ikke... Ups, han var ikke særlig sød. Lad os gå videre. Det er lidt som om, jeg har sådan nogle planer som ham der. Jeg ved det fandme ikke rigtigt. Altså, men nu skal jeg ud og finde den der... Nu skal jeg ud for at finde nogen, der er sådan søde og lukke mig ind. Jeg skal kigge noget mad chemisterne. Ej, de er altid så... Og fuld iron gear og alt sådan noget. Måske herover, jeg ved det ikke. Au, for syv satan. Det ser ikke rigtig ud til, at der er nogen hjemme hernede af. Ikke sådan helt rigtigt, nej. Vi prøver at vinde den anden blok igen. Fordi jeg gider ikke til at gemme de der portaler der. Wow, ham deroppe han var i hvert fald ude endnu. Men ham derovre, det ser ud som om han faktisk går ind. Hej? Hej? Hej. Hvem er du? Ja, det spørger jeg så dig om. Hvem er du? Har du sådan tilfældigvis en celle, Ja. som jeg kunne få lov til sådan at prøve at se? Ja, det var godt. Nice. Wow, hvad er det? Hvad det her er? Ja. Ved du ikke engang, hvad det her det er? Nej, jeg plejer bare mine. Og plejer du mine for at få penge, eller? Ja, Au. der er der jo ikke sådan rigtig andre veje end at få penge over træfarmen, men den giver jo ingenting. Altså. Amen, nu skal jeg vise dig noget. Kan du se det der ligger på jorden? Alt det der haløjse, der er på jorden. Ja. Det kaldes weed. Nå, det har jeg hørt lidt om, men jeg ved bare ikke rigtig, hvor man får fat i det henne. Men... Og det ser cirka sådan her ud. Og så hvis du sætter 3 stykker sammen, så bliver det det her. Nå, sådan en. Nice. Og nej, man skal ikke spise det, man skal sælge det. Det er noget det her black market. Ja, det har jeg faktisk godt hørt lidt om, men jeg ved ikke rigtig helt hen, hvor det ligger i. Nej, men når du engang får en sted, så kan jeg give dig en lille indflyttergave. Jo, jeg vil... Sådan... Men skal jeg vise dig blackeren? Ja. Øj, jeg kan ikke komme ud. Jo, ja. Så, der kom jeg ud. Det lukker døren efter mig. Og så hopper vi herned. Hernede? Er du helt sikker på det? Ja. Okay, så er vi nede. Så går vi herhen. Den her side. Herhen? Nej, det er ikke den her side. Det er den anden side. Nej, vent. Hvad står der her? Personen er desværre død. Sælges snart. Ja, det er den her. Så går du herind. Så går du her. Au, en vild fremmed person, jeg ikke har lyst til. Du går herind. Kom herind. Ja, jeg er inde. Ja, og så går jeg lige så stille herned. Okay. Er det så hernede, hvor er det Goodies gemmer sig? Ja, kan du se, så kan man sælge det. Kan du se, et brød, det giver $500. Wow. Altså, det kan man tjene penge på. Ja, det er lidt mere penge, end hvad jeg plejer. Ja, men du behøver sikkert købe noget. Jeg kan godt skaffe dig noget. Og det er lidt... Sugarcane? Nej, det giver ikke så godt. Nej, det er lidt svært at komme ud, hvis du hopper herned. Så plan af. Så skal du lige klare en labyrint. I know. Vi ses på den anden side. Jeg har sådan noget hen til sådan en healskill. Er du det? Jeps. Venter du der? Skal lige vente. Jeps. Det må vist ikke dig, det der. Halløj, kan du se mig? Hvor er du? Ja, kan de prøve?
Kom Der er her, du. kom her. Den her vej. Den her vej. Mig, som har været nede i Black Market så mange gange, kan aldrig huske den her skilabyrint. Nej, men jeg prøvede mig bare lidt frem. Jeg har set nogle YouTubere, de sagde, det var den og den vej. Jeg kan se, så trykker du på hileskiltet. Det har jeg. Og så skal vi lige klare den her parkour. Øj, hold kæft, det er lort, det her. Jeg har kun en, så kan sige, ses i spawn. Nej, hvorfor nu det? Hvad er det, du skriver? Er det suicide eller sådan noget? Jo. Det er rent faktisk den eneste kill-kommando, man har adgang til. Oj, der er nogle flotte sætter til salg. Her er der nogle mad chemist sætter? Jeg tænker sådan, skal du bo heroppe ved vores andre? Er der nogen til salg? Ja, det tror jeg rent faktisk. Så vidt jeg har hørt om, så skulle jeg meget gerne være en celle lige ved siden af min. Hvis ikke jeg lige dør. Jeg har ham. Fuck, man er flægt. Tak. Altså ham, der er med andet skin end han er en rigtig bad guy. Venter du? Rip. Ja, hvad skete der? Jeg valgte simpelthen bare vildt ned. Wow, der er ingen inde i forhold til hvad der plejer at være. Der plejer at være sådan 82 personer inde. Jamen, kommer du herop igen? Jeg ser derhenne. Kan du se, den her, den er til salg. Hey, klik. Ja, nice. Ja, Nå, lad os se, hvad der er herinde. nu med ind. Jeps. Ui. Jeg kan se Det var det flat, her. du snakkede om. Yes. Jamen, så har du allerede så behøves vi jo ikke. Så har du allerede de her goodies. Yeah. Men dem her, dem kan jeg jo ikke bare sådan proppe ned i jorden igen. Nice. Er det dem her? Yes. Prøv at proppe den ned i jorden igen. Kan stå, og så høster du ind. Og så propper du den der lille grønne ned i jorden igen. Og så når du har nok, så går du over til den her haløjse. Ja, den her crafting table. Og så står du 3 sammen ned i bunden. Nå, nej, hvor smart. Ui, jeg havde faktisk lidt i min kister. Nice nok. Ja, det er fint nok. Der er altid nogen, der klarer efterlæsninger. Ja. Men du skal huske en ting. Når de er grønne, så må du ikke kysse dem. Når de sådan er lysegule, så må du heller kysse dem. De skal være helt groet færdige. Nå, det skal simpelthen være sådan, så de ikke kan mere. Eller sådan, så de er højst. Lige præcis. Lige præcis. Den her, den der. Sådan der skal det se ud. Ikke lige præcis den her. Den gav der noget. Ja, så siger vi den. Prøv at komme ind i min celle. I 5 sekunder. Ui, og så måtte man ikke spise det der. Nej, okay. Nej, du må ikke spise det. Ja, det kan bruges som mad. Er det så en speciel slags mad? Se. Sådan her skal det se ud. Ui. Ja, de er bare flotte. Jeg synes nemlig også, de er flotte. Tjener man så godt på det her? Jeg så jo, man tjener Ja, 500. det gør man rent faktisk. 500 kroner per stykke. Og se, den her lille goodie. Dem her tjener man ikke så godt på, men yes, det er du ikke. De er altid godt at have. Kan vi helt så sælge noget, der så har værdi? Det højeste værdi, det er rent faktisk brød. Nej, du havde lige noget brød. Må jeg gerne lukke det med til mig? Ej. Nu når du har dit eget, så tror jeg, at du skal bruge dit eget. Okay, jeg vil så prøve det der nede med Black Market og de der med. Hvad nu hvis jeg så er sulten? Må jeg så gerne stadig købe? Eller måske? Nej, så må du ikke spise det. Så skal du huske at tage noget mad med. Nå, ja. Men jeg er jo mad chemist, så jeg kan jo også slash feed, mener jeg det hedder. Jeps. Ja, det kan Mad Chemist. Ja, du er egentlig også mad chemist. Ja, det er jeg rent faktisk. Har du det?
Ja. Nice nok. Vil du så ikke være med Nej, til der er jo at nogen, der webcam? ikke har Mad Chemist herinde. Hvad? Der er jo mange, der ikke har Mad Chemist herinde. Kim? Det er noget med, at sådan 10, 20, 15% af dem herinde har ikke Mad Chemist. Okay, nu går jeg simpelthen ned i det her, alt det her 8 brød, ikke? Ja, Så tager jeg det et stykke kylling med på vejen. ja. Og så husk, så det der skilt allernederste, hvor der står brød på, det skal du slå på. Og så husk at holde shift inden, mens du slår på det. Au, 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 au. Jeg bliver rip. Jeg er rippet. Hvad skete der? Ja, der stod selvfølgelig sådan en gut dernede. Ja, var det en af de der bad guys. Ja, det tror jeg faktisk, det var. Oj, hvor sikkert den gik. Hvor meget brød havde du med dig? Kun 8 stykker. Så fordi du er ny, så kan vi lige få noget af mig. Nice. Ej, Du- vi bor så dejligt tæt på Black Market. Der er jo mange, der bor rigtig langt væk. Eller Ja, er der? det er derfor, jeg tænker, i stedet for at gå ned til de her skemaer, kan man sige. Ja, man får godt nok noget mere, men Der er jo større chance, at man mister det hele. de der meget chemist-typer, ja, de er bad guys. Ja, jeg var engang dernede, men Ja. jeg havde jo bare, altså, dengang der vidste jeg ikke, man kunne have dem her, så der havde jeg bare overalt, der havde så jeg du bare har- kister fuldt med iron. Så du har den her mine, der hele vejen op til B. Ja, er du klar over, hvor lang tid jeg har brugt på det? Ja, det tager jeg godt nok lige bag på. Jeg har faktisk noget til dig, hvis det er. Og hvad så det? Hvis du kommer herover, så kan jeg lige give dig dine 8 stykker brød. Ja, og du kan også lige få nogle af mine hakker. Jeg har rimelig meget overflod i mine hakker. Nu når du er så glad for mine. Ja, jeg gjorde det egentlig kun for at tjene penge. Prøv at se her. Ikke? Jeg kan også... Svarer det her ikke cirka til et brød, tror du? Det tror jeg rent faktisk, jo. Altså, kan jeg godt se, hvor meget du har mine. Jeg var sidst, der var jeg hen og sætte det, men... Wow. Ja. Tag lige 8 brød deri. Her i min hak, der er der 8 brød. Nå, tak. Skal vi gå hen ad mine, tror du? Og så skal jeg også lige lære dig noget. Har du hørt om sugar canes? Nej, men jeg har hørt om sådan noget til forkølede folk, de siger det til næsen. Ja, men så skal vi lige prøve at komme med mig. Vent lige. Vent, skal vi lige. Det ligger lidt i Der er vores faktisk noget til at forkøle folk. Jeg lægger lige mine ting i kisten. Kan du se? Nu kommer jeg med hernede. Jeps, jamen. Så skal man bare huske, hvor sådan den sugar canes farm er henne. Altså, nej, den ligger jo ikke henne ved minerne, ellers så havde jeg ikke set den. Farmmine. Nej, træminen, der er PvP-minen. Jeg er rip. Måske på emotions... Nej. Er der Nej. helt taget nogle tørkensvarm her? Det ved jeg da faktisk ikke engang. Nej, det er der ikke. Nej. Det er sådan, at du kan købe noget dernede. Du kan købe noget sugarcanesplante eller sådan et eller andet. Hvad det end er for en slags plante, det ved jeg jo ikke rigtigt. Ja, prøv den her. Det kunne være nemmere, hvis der var en sugar canes farm. Skal vi ikke købe sådan en plante? Ja, og så kan jeg også lære dig noget. Har du hørt om danske spil? Der har været lidt rygter om det nede i C. Ja, jeg har set mange der også. Ja, prøv at se der. Har du fundet ud af, hvad dem her det er? Nå, er det ham, der har lige vundet det? Ja, kan du se den her? Han vandt lige 500.000, nu kan han ringe. Nej, han kan da ikke ringe op til. Nej, Nå, kan man simpelthen gå ham til den her Polet shop. Kan du se, så kan man købe så. diamond, der er der størst chance for. Og du skal huske at have plads i dit inventory. Jeg har købt sådan en her. Ja, hvad har du købt? Jeg købte den her, den billige af dem. Ja. Ja, og husk en ting, gambling betaler sig aldrig.
Jeg Det var lige ved at få spider jack. money. Jeg tror, jeg er ved at få jack på den. Jeg er ikke helt sikker. Jeg er rip. Haha, booty slap. Ah. Det er totalt sny, det her. Væk fra ham der vagten. Altså, hus, ind i salerne. Tror jeg nok. Kan man ikke få en sætte over for Black Market? Ja, det tror jeg rent faktisk gør. Det er mega Det ikke er meget smart at have. Men har du egentlig været inde i træminen før? Nej, jeg har da været på gange. Men hvad er det der, du siger med PvP-mine? Hvad er det? Ja, prøv at komme med. Jeg har ikke... Prøv lige at komme ind i træminen. Hvor er mit mad henne nu? Det ligger der. Ja, hvor fanden er det nu, den er henne? Nå, ja, der. Jeg laver lige hurtigt en hat. Jeg havde lige sådan noget læder, det skal være pænt dyrt, men jeg har jo madcam, hvis jeg får det gratis. Ja, det er jo det, der er smart ved Mad Chemist. Ja. Men det der står der ikke så meget andet. Rent faktisk ikke slå på de der vagtbotter. Hvad? Hvis du slår på de der vagtbotter, så kan de one... Hvad den her shot der. Hvad kan med drikke- det her? Husk ikke slå på ham. Kommer nu. Hvor skal der? Thijs? Eller, hvad er det nu hedder? Må jeg gerne kalde dig Thijs? Ja, det må jeg røge for godt. Jeg kender nemlig nogen, der hedder Thijs. Ja. Ja. Nok om det. Lad os gå videre. Så prøv at komme med her. Hvorfor vej er det? Den her. Ja, den her. Kom med. Helt over i siden. Er der sådan en krater eller sådan noget? Ja, men faktisk. Det ligner, der var en kæmpe krater. Nej. Advarsel nedstyrtning forude. Det må da ikke være der. Kan du se? Prøv at gå herhen. Prøv at gå herhen til ham her. Fyren. Det er Bob Marley. Ja, alene. Ja. Nå, jeg fandt den. Det var på den anden side. Ja, men prøv at komme hen til mig herovre i hjørnet. Der hvor vi lige har gået. Der er advarsel nedstyrtning. Er det Black? Det var der, jeg kom ud fra Blackeren. Kan du se? Ja, kan du se? Ham her Bob Marley. Hvis du nu har en bande. Det har jeg. Ja. Så glor jeg nemlig. Ja, så kan du gå hen, og så kan du gå hen med... I se, var det 10 stykker brød, og her er det 20 stykker brød. Så kan du gå hen til ham med det, og så kan du give ham dem. Og så gør han sådan, at du kan ranke op. Eller have større chance for at ranke op. Du skal rent faktisk bare stikke ham. Nå, jeg rykker herned. Jeg ved ikke rigtig, om det er en dum idé eller en god idé. Hvis du har noget godt hier på dig, så er det dumt. Jeg har simpelthen læderhelvede på mig. Ja, kan du se, det her det er en mine. Sådan en gang om dagen, så ligger der en diamant dernede. Hvad er det? Yes. Hvor nice. Ja, og det var den der, jeg sagde. Jeg har rent faktisk fået den hernede fra. Der er... Au, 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 au. Au, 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 au. Der står en der er diamant dernede. Står der det? Ja. Nice, lad os gå ned i min. Jeg tænker sådan, skal vi ikke passe vores brød eller sådan noget? Jeg giver... Hvorfor fuck? Ja, men hvorfor giver det så meget ekstra at have brødet det? Jeg er Mad Chemist, men jeg kan ikke gå ind i Mad Chemist shoppen. Nå, fuck det. Hvad kan det være, at man tjener så meget mere på brød? Er det sådan... Er du helt sikker på, at det er dårligt at have de der planter? Det er jo stof. Hvis du går hen i spawn, Det giver mig ikke nogen bøde, vel? nej, det kan rent faktisk godt give bøde. Men her, hvis de finder kokain eller pot, eller narko i din celle, Det er det her ikke vel. så får du en bøde på 15.000. Ja, det her Bøde. det. Chemist, det er 20.000. Er det her det? Prøv at gå hen i spawn. Jamen, er det her...
Er fed rotte inde? Det ved jeg ikke. Jeg kender jo ham fed rotte. Han var faktisk inde. Hahaha. Nå, men det... Nu ved jeg ikke sådan rigtigt, skal vi bare gå rundt og chille lidt i fængsel, eller? Ja, det tænker jeg. Altså, det... Der er ikke så meget andet at lave. Du har sådan en stik. Er det sådan en, man kan slå langt med? Jeg har du sådan en. Nej, men jeg fandt en stik i din chest. Bare... nej, den kunne desværre ikke slå så langt. Fuck det rip. Jeg har da 7.000. Har du 7.000? Ja, du har sikkert sådan 100.000. Ja, jeg har jo været en lidt... Fremad! Kom nu, fremad! Nej, det er ikke sådan en, man slår langt med. Se her, du flyver da rimelig langt. Fremad! Prøv at se, hvis vi... Prøv at se. Prøv at se, nu stiller jeg mig her. Det er med Matt Chemist stillerne. Jeg stiller mig lige på kanten. Du er desværre ikke Matt Chemist. Og så prøver du lige at gå ned, og så slår mig ind til Matt Chemist. Fordi jeg bokker totalt lige nu. Jeg kan overhovedet ikke gå ind i min fucking... Nej, kom herop, du skal stå her på skiltet. I guess. Au, knockback still. Bam, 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 bam. Det ser ud som om ham der, han var Matt Chemist. Kim, slår du mig lige ned? Det kan jeg ikke. Eller må jeg kalde dig for Kim? Jeg har rent faktisk kendt en, der hed Kim engang. Hans stemme lyder næsten ligesom din stemme. Haha, nå. Må man heller ikke slå på folk ved siden af en vagtbot? Nej, man må heller ikke gå ved... Jeg må godt gå ved siden af en vagtbot. Jeg har en vagtbot efter mig. Ikke spørg hvordan. Stod du på den? Det var dumt. Skal vi ikke have en diasort? Det er sådan lidt spil. Eller det kan man godt. Nu må jeg gerne prøve at lave en diamond skull. Ja. Hey, har du egentlig hørt om det her Skype? Ja. Har du egentlig sådan noget? Ja. Ja, som du ser, der er mange, der skriver det ned i chatten. Hvis du har sådan noget, prøv at gå ind på det. Og så skriv en af de der navne ned, som er her, hvis der er en, der spørger om du vil Skype. Og så bare totalt irritere den. Og så luk brød ud af. Men skal vi prøve den her? Du kunne lige prøve at gå ind og kigge på det her scene, eller nu her. Ja. Ja. Der kommer lige en lille cutscene. Og så er vi tilbage igen, guys. Det var simpelthen lige en lille cutscene. Og jeg tænker, vil det ikke være et godt tidspunkt på, hvis vi rendte ned i Blackeren? Ja, det tænker jeg rent for os. Var det ikke noget med, at jeg havde 8 brød med dig? Jo, det mener jeg faktisk nok, jeg havde en hakkekiste der. Ej, men glæd dig ikke til at komme op i A, på grund af, jeg har hørt lidt rygter om, at det er kun om natten Black Market har åbent, og der er PvP i Black Market. Jo. Det har jeg hørt lidt rygter om. Ved du hvad? Ej, jeg kom til at spise brød. Gør du det? Nej. Haha, jokes, Nes. De er meget. Det er jo bare dybt brød. Nå, skal vi gå ind i min celle og så
Og vi hænger og så... Jeg var Og vi lige ned i sådan noget her. her og fru Black. Okay, jeg har sådan meget lidt mad. Okay. Okay, hvad gør vi, hvis ikke vi kommer ind? Jeg har 20 stykker brød på mig. Jeg har sådan lidt meget. Kan du se de der rustninger? Eller de her trøjer, jeg har i min... De her sko og trøjer, jeg har. Hvis du tager... Eller, der er kun trøjer tilbage. Hvis du lige prøver at tage dem på. Ja. Har du taget den på? Mm. Okay. Så er det... Det er ikke en ordentlig speed, den der ikke gør lidt ondt. Jo, så gør det den der så ud. Sådan, jeg tager den her på. Jeg tager den her. Jeg tager en økse med. Dam. Jeg leger Og så jeg har lige nok læger til at lave en hat. Nå, så tager eller The Ice. Det er ice what the... Nå. Ribbe. Ribbe. Ja, og forresten, jeg har Optifine på. Haha, skal du med? Ribbe. Og jeg kan sige. Der er ikke nogen nede i Blackon. Jeg har kun en ting at sige. Ribbe. 10.000. Woohoo! 17.000. Jeg kan se, at man tjener rigtig godt på de her. Jeg skal lige prøve at købe sådan sushi. Selvbrød. Jeg skal prøve at købe sådan en der. 18.000. Køb lige sådan en her, så. Køb lige sådan en der. Lige der. Wow. Boom. Så skal vi smutte ned igen. Og Yes. Er du med? det er jeg rent faktisk ikke. Så skal jeg komme tilbage og hente dig. Jeg render rundt. Kom her. Kom her, Thijs. Kom her. Jeg er i rundkørslen. Nej, forkert vej. Kom her. Chill. Ja, man skulle næsten tro, jeg havde været her før. Ja, men du kan jo huske det fra første gang, vi var her. At vi havde bare prøvet dig frem. Ja. Det her, det kan jeg ikke så godt lide. Det var da så ikke i B. Nej, i C. Nej, Thijs, jeg kan godt tage alt dit gear, hvis det faktisk skulle være. Ikke? Og så kan jeg godt lige jump hele vejen ud, så kan du bare slash suicide, hvis du har lyst. Okay. Tager du så lige med gear? Jeps. Drop det. Jeg er ikke så god til det her. Jeg plejer næsten ikke at tage noget gear, men Ja, det er gode ja, så det er altid godt, når man er to så. jeg har 131.000. Og så kunne jeg lige købe sådan en lille hyggeplante til mig. Lad os se, hvor meget vi mangler. Jeg er ude. 868.000. For at være helt præcis. Ingen små tal. Ej, det er kun 1 million. Ja, det lyder lidt dumt. Kun 1 million. Hvad fuck sker der i for mit Mad Chemist rank? Jeg har jo set guldfager inde. Er det? Ja, guldfager inde. Uden fader. Ja, har du ikke hørt om ham? Der er noget med ham der Brian og... Ja, har du ikke hørt om det? Jeg har set det lidt. Jeg har jo hørt, de er nogle små YouTubere, der spiller herinde. Ja, som Og ser der han tænkte jeg, også. hvis jeg nu begyndte også at lave YouTube, så kunne det måske være, at jeg kom længere op, men det ved jeg ikke. Det her det er også bare noget hygge-channel. Der er sgu ikke andet i det der. Jeg tænker, skal vi gå ned i spawn, og så slutter vi episoden af? Ja, det kunne vi gøre. Jeg kommer lige 5 sekunder, skal bare Vi lige... slutter episoden af med at gå i spawn. Hugger key him. NCI. Du mener miner.
du mener sådan mere. Skal vi... Nå, men skal vi så sige sådan, at så drop det der var til... spawn. Drop dine ulovlige ting her. Kom herhen. Hvorfor dropper du dine ulovlige ting der? Og så sæt dig hen ved siden af mig. Ja, jeg ved godt, jeg er en pige. Men, fuck it. Nå, men jeg vil sige mange tak, fordi I gad os med i denne episode af noget Prison-serie. Der er en, der var mange en, der smed brød. Og et til brød. Og det kunne godt være, at vi lige skulle finde noget brød her. Nå, jeg vil sige mange tak, fordi I gad os med på den her serie, og så ses vi bare næste gang. Hej.